får hjem på sige af hovedet, så det fløjter for det øre i 14 dage. Du får en på sige af hovedet, så det fløjter for dine ører i 14 dage. Vi kan gå en tur med julebøger med hoser på. Vi kan gå en tur med julebøger med hoser på. Helt derfra, men det er Pugmix, produceret af Kotara eller et eller andet, ikke? Og det er lidt af en favorit. Og hvorfor er det det, Mads? Kan vi få en lille rapportage? Men så tror jeg lige, at jeg hurtigt lige putter madhøvlen ned, for så vil jeg gerne sidde med. Ja, jamen det er jo små bitte kiks, og man kan nyde så mange af dem, som man overhovedet har lyst til. Og det kan man gøre i døgnets 24 timer, og det er hele tiden. Der er 350 gram i, og det er jo 14 kroner. Det er jo hver en krone værd. Og det jeg godt kan lide ved dem er, at de har en lille snært af ost. Men der er ikke ost i! Der er ikke ost i! Man kigger i indholdsfortegnelsen, hvis man kan kalde det. Der er ikke ost i. Det er de gode E-stoffer. Det er vores bedste venner. Masser af E-nummer. Det kan vi godt lide. Det er sundt. Skal jeg tage den igen? Ja, det synes jeg. Ja. Så vil vi gå i gang med næste slag så. Og det er klart, nu har vi, altså det er jo det vi indtager flere gange dagligt, ikke? Altså og på daglig basis, det er klart. Så kommer vi op i det her, altså som forsøder vores hverdag endnu mere, kan man sige. Og som vi også indtager ret ofte, kan man sige. Og det er jo sådan noget som chips og kage, ikke? Altså en god lille chokoladekage med noget godt glasur på, ikke? Altså det kan man ikke stå i vejen for. Flere forskellige udvalg af chips. Der er Kims og Estrella og Lay's og Pringles, altså, og det er klart, altså, og det bliver vi også nødt til at have med, for ligesom at kunne fungere. Og det er jo også ting som juice også. Ja. Masser af syre i, ja. Lige til tænderne. Det er sundt, rigtig sundt. Min tandlæge siger, at jeg har simpelthen nogle fantastiske tænder, og det er fordi, jeg drikker så meget med så meget syre i. Ja. Og det er klart, det er lidt det, der som, ligesom binder tingene sammen og sørger for, at vi fungerer. Og det er også vigtigt, at hvis man skal have nogle chips, så dippen, det kan man ikke komme udenom. Dippen kan man ikke komme udenom. For det er jo ikke bare en liter dip. Det er jo ikke bare en liter dip. Det er 2 liter dip. Præcis. Altså, Mads, han siger det der. Det er jo godt sagt, Mads. Tak. Jeg tror, vi dribler elegant. Nej, hvad fanden er det for noget lort? Gider ikke. Hej. Hej. Jeg hedder Ruth. Jeg er Knud. Og vi er seje. Jeg er rigtig sej. Ja. Ej, kan du? Får vi snart noget mad herude? Hallo! Prøv lige at filme også. Skynd jer bare. Jeg får noget at spise. Au, Så er det sjovt, sige. Okay, det er bare min serie. Hvad så, Lars?